Sådan, Sebastian. Vi vil med at prikke til ham. Vi ved, Sebastian, han skal ikke have lov til at tage over. Sådan. Jeg skal nu igen. Det giver ham. Prik til ham. Giv ham initiativet. Sådan, følg op. Slå på den der. Godt det der, Sebastian. Så stille, Sebastian. Kom nu. Sådan. Sådan. Kom, Sebastian. Sådan. Så helt stille, Sebastian. Kom nu. Pas ham. Sådan der. Sådan. Op med armene. Op med armene. Op med armene. Kom nu, Sebastian. Kom væk derfra. Fat i hånden. Kom nu ud. Sådan. Væk fra den mur. Kører du den færdig, Sebastian. Kom så. Kom nu, Sebastian. Kom nu. Kom nu, Sebastian. Sådan. Kom nu, Sebastian. Kom nu, Sebastian. Træk vejret. Kom så, Sebastian. Sådan. Kom nu. Nu. Sådan.